Den der kan sidde sammen med den der. Og hvad skal den der? Den skal bare deroppe af. Se noget dernede. Ja, så skal vi hive lidt i den her. Ja, vi hiver lidt den der. Kan den ikke mere? Ja, det tror jeg ikke. No. Sådan der. Ja. Den der, den skal nemlig gerne lige kunne komme op, den der tykke pølseledning, der hænger ned nu. Ja, ja. Hiv den lige op. Den der. Ja. Kan den nå op på midten af motoren? Ja, cirka. Jamen, så vent lidt, det skal den altså kun. Få lidt med her. Der kan den nå midten af. Der. Så skal jeg lige have en strips til. Og jeg hader at ligge hernede på kålet. Hvorfor er det mig, der ligger her? Det er også noget lort, Jan. Ja, det er. Hvor fanden har han ikke en liv? Vi er blevet for gamle til det her. Ja, vi er blevet for gamle til det der. Så må jeg sgu hellere give den en til der. Så ikke den. Men det er fordi, det er en lækker Corvette, ikke? Hvad? Det er en lækker Corvette, ikke? Jo, den er ikke særlig beskidt.